smile. All the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. Sådan, mand. Sådan, mand. Og det er kun lige på streg. Prøv lige at se der. Prøv lige at se der. Det er kun lige på streg, guys. Fuck, hvor er det nogle vilde mål, mand. Det er... Prøv at, det er det finale mål. Det er det finale mål. Slam bam, mand. Jeg var sådan, at sætte min egen playlist på nu, og så mit kødende iPod lige nu. Ej, kæft, et mål, mand. Hvad så ved der? Ud af ingenting, mand. Og det er Musa igen. Ej, kæft, en kasse. Godt nu, hvad er du i kat? Wow, en kasse, mate. Prøv lige at watch up, det der. Den sidder fandme godt, den der. Jeg kunne godt have brugt lidt mere. Jeg vil fane lidt mere dog. Oh! Oddshot det der, guys. Det er lige til videoen. Fuck, der skal ikke så langt tilbage. Åh! Oh! Finale!